Hey derude, velkommen til den her video. Det er blevet nøjeren koldt i Danmark. Altså, er du sindssygt fryser? Det er forfærdeligt. I dag, der tænker jeg simpelthen, vi laver en prank på Anton. Det er lang tid, siden vi har pranket Anton. Den gode gamle Anton, han skal prankes. Han er spagsmager, jernspagsmager. I hvert fald, jeg har jo som sagt et Rolex, som nogle af jer måske ved. Mit elskede, dejlige Rolex, som jeg købte for, tror jeg, et år siden eller sådan noget. Som jeg er monster glad for. Og det er et Rolex, jeg gerne vil have resten af livet. Og det skal gå i arv til mine børn. Og et Rolex er ligesom en investering. Så derfor valgte jeg at købe mig et Rolex. Også bare fordi jeg synes, det er mega flot og nice. Jeg ved, IQ også har et Rolex. Skud til IQ. Rolex-banden. Vi skal få Anton til at tro, at han har smadret mit Rolex i dag. Jeg håber monster meget, at I går i vasken det her. Det sker, og der er gang inden, og det er fedt. Fordi jeg har købt et falsk Rolex lige her. Ikke aldrig set, at alle smadrer og sådan noget. Det går i stykker. Jeg tænker mig at lade som om, at det her er mit Rolex, fordi det ligner rimelig meget. Det ser lidt mere falsk ud. Anton kommer herover lige om lidt. I kan lige kigge af. Kom lige med. I kan se, vi skal som her. Jeg har skrevet til ham. Hvad laver du i dag? Ikke noget. Okay, cool. Jeg er på vej hjem fra Oslo, men lad os lige ses. Okay, sygt. Hvad så, er du hjemme? Yes. Jeg tænker, jeg kommer forbi og henter dig. Så altså tror vi bare skal chille, som vi altid gør. Og så, jeg ved ikke helt, hvordan, fordi jeg vil ligesom... Altså kommer herhjem. Jeg har tænkt, jeg har sat et kamera op her. Det håber jeg kan se, altså man kigger ikke derop. Og så har jeg tænkt mig at sætte min mobil i opladning her. Så tror jeg ligesom bare, den er i opladning her, og så filmer den bare. Jeg tænker mig, at så gør vi det her. Og det jeg tænker mig er, jeg har tænkt mig at lægge det her i jakkelommen. Og så vil jeg ligesom bede ham om at kaste jakken til mig. Jeg ved ikke hvordan, altså du ved. Så lægger den i jakkelommen, og så tror Anton, at han har smadret min Rolex. Den er allerede en lille bitte smule smadret. Men jeg tror, at Anton godt vil kunne tro, at fordi der er bare en eller anden stang, der er faldet af her. Så vi er nødt til at smadre det lidt mere, tænker jeg. Så skal vi ligesom få Anton til at tro, at han har smadret det, og han skal købe nyt til mig. Kender Anton ret, så vil han ikke det og går helt amok, fordi Anton han vil ikke skylde nogen penge. Men lad os lige smadre det lidt. Åh ja! Den er god, den er god, den er god. Den er god, den der. Så er det bare jakkelommen, og så tror jeg simpelthen, vi kører afsted og henter Anton. Jeg tror, det bliver grineren. Giv mig bare lige andet rullet til. Og helt seriøst, jeg ved godt, der er mange derude, der tænker sådan her, Albert, dit Rolex er jo bare fake, og det er jo fake i forvejen. Helt seriøst, I kommer til at kunne se på den her video her, hvor meget Anton går mok, og ved, hvor meget jeg elsker mit Rolex. Og jeg vil aldrig nogensinde, helt seriøst, for jer der gå med et ur, jeg vidste, der var kopi, så ville jeg aldrig vise det frem, fordi folk finder ud af det. Altså. Men i hvert fald, lad os få den her prank i gang. Jeg tror, det bliver for grineren, mand. Og så prøver jeg at sætte loftet ud, kærlighed til folket. Jeg også tænker mig at stille det her kamera, så vi hører lyden her. Jeg tænker mig at sætte det her, lige her, og lade som om, at det er til opladning. Og kender Anton ret, tror han ikke, at det er en prank. Nu prøver vi. Jeg starter mig ikke nu, men så kommer jeg tilbage. Så kan I se, når jeg er tilbage i huset og starter dem, og Anton er her. Yes. Jeg filmer lige ud i bilen. Okay, vi skulle lige overhente Anton i daddy-mobilen, der står der 20. Woo! Verdens bedste bil. Jeg glemte også lige at sige, grund til, at vi ikke filmer, når jeg kommer hjem, det er, fordi jeg ikke har sat meget strøm på kameraerne. Kan den starte? Ja, heldigvis, mand. Det er lige ved, at lort ikke kan starte. Jeg filmer, når vi kommer hjem ned i stuen. Cool, hej. Ellers skal vi gå en lille tur med Coco. Nej, skal vi ikke gå udenfor? Vi kan ikke gå i lang tid. Og vi kan ikke gå udenfor. Sådan lige, hej. Hvorfor griber du den ikke, tror jeg? Det er sgu da din skyld. Det er ikke min skyld, at du... Det er alle der. Hvad du er. Ej, men det hvad kan du simpelthen ikke lægge over på mig, det der. Det gider jeg virkelig ikke. Det er virkelig typisk dig, at gøre sådan noget der. Jamen, tror jeg, det er din skyld? Jeg har ikke råd til at tage for sådan noget andet, ved du også godt.
Jamen, det, jeg kaster den over til dig. Du griber metroen ikke. Hvordan skal jeg sådan noget? Hvordan skulle jeg... Altså sådan der... Jack, du kan sgu ikke bare regne med, at jeg griber noget, når du bare siger grib. Det der fucking dårlige stil, ikke over på mig sådan der. Ja, hvad, jeg, skal, hvad skal jeg så gøre? Jeg er virkelig ked af det ordentligt, du er stykker, men du behøver sgu ikke over på mig. Twanny, det er dig, der skal reparere det, mand. Du griber den ikke. Jeg vil gerne hjælpe dig med det, men jeg har sgu ikke penge til at erstatte sådan noget der. Det synes jeg, nej, det synes jeg faktisk virkelig er dårlig stil. For det er jo din skyld. Men jeg kunne sgu da ikke vide, at der var en fucking Rolex i den der jakke. Nej, men jeg har lige lagt det der for syg og sådan der vildt træt. Det kunne sgu ikke bare kaste en jakke over til mig, hvor du ved, der er en Rolex i. Det er jo ikke, altså sådan der, er det ikke bare for repareret kæde, og så er det der glas, skal skiftes ud eller? Jeg ved det ikke, hvorfor det er fucking dårlig stil. Twanny, det er fucking dårlig stil over for mig. Det er ikke dårlig stil, det er ikke på din jakke. Ja, men Twanny, prøv at kigge på det. Det er en sygt dårlig stil, at du skal at jeg kaster min jakke til dig, og du ikke griber den, og så kommer jeg rundt til stykker. Det er verdensøst overhovedet ikke sammen. Hvad? Du kan ikke kaste noget til en, og så regne med, at, sådan der siger, at hvis de går i stykker, fordi du kaster det, så er det ham, der skal erstatte det. Sådan hænger det altså ikke sammen. Eller? Ej, men jeg synes virkelig, jeg får ikke flere dårligt, der sker, men du skal altså ikke gøre det. Det er fucking nede, det der! Jeg gider det seriøst ikke. Men du skulle sagtens få det repareret, skal du ikke? Nej, Twanny! Det var ja, men Twanny, det er dig, der har ødelagt det, så alligevel... Du kunne så lige ødelagt det med dig selv. Nej. Det overgår jeg seriøst ikke, det der. Jeg gider ikke helt, at du ikke over det. Det er over mig. Okay, Twanny! Ja, nej, jeg gider ikke. Twanny! Hvad? Twanny! Ej, det er lige værd. Det ved jeg sgu godt, når du tager en kamera op, men det er ikke sjovt. Det er falsk. Du burde det er falsk, det er ikke rigtigt. Jeg skulle fuldt på den, altså. Twanny! Twanny! Jeg hader sådan noget der, mand. Fordi der er også kamera her. Og så har jeg lagt min telefon til opladning der, lå som om jeg filmede. Og den her kamera lå her til opladning, som om jeg filmede. Ej, hvad er det fucking nederen? Det er sjovt nok prank, altså. Det er fucking nederen, altså sådan der. Du ved godt, hvor fucking lidt penge jeg har lige nu. Altså nu hvor jeg kigger på det lige nu, så kan man faktisk godt se det. Sådan der virkelig lortet kopi. Okay, må jeg lige spørge om noget sådan der. Jeg sad sådan lidt ting sådan der. Hvorfor fuck er skiven smadret af? Hæksten kunne godt falde af, men det er måske lidt overdrevet. Altså så sådan ting tænkte sådan. Jeg sad og tænkte sådan der. Det kunne godt være, at du bare havde smadret, at du havde smadret det. Og så bare lagt det ned i mig for at få penge ud af mig. For du kunne også godt finde på, at du selv havde smadret det. Og så bare lagt det ned i sådan der. Og det fik der vel 20! Ja, sjov prank. Okay. Altså man kan godt se forskellen af at være på en anden, ikke? Men alligevel, altså alligevel. Var det kun derfor, du ville have over, eller hvad? Det mener du simpelthen ikke. Men jeg troede, at du skulle spise McDonald's og alt muligt, og så er det bare sådan noget lort. Det var meget sjovt, men jeg skulle bare komme hjem nu, og sådan, der er nu, at jeg skulle bruge det for alt. Men vi skal stadig have Mac. Jeg skal stadig have Mac. Du skylder mig et nyt ur, Twanny. Nej. Jo. Nej, men jeg kan ikke. Skylder mig et nyt ur, Twanny. Jeg vi slutter det herfra. Vi fik prank af Anton. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at det lykkedes rigtig, rigtig godt, fordi det virkede som om, du troede nogenlunde. Jeg var sådan lidt i tvivl, ikke? Men altså sådan der, jeg tænkte også bare sådan, det kunne også bare finde på at smadre det. Bare for at være sådan der, Anton skal betale det. Det kan jeg sgu da ikke finde på. Måske ikke lige med mig, for du ved, jeg, hvor mange penge jeg har, men alligevel, vi kunne godt finde på det. I hvert fald, vi fik pranket Anton. Giv det her et like, hvis vi skal lave flere pranks. Og det var mega, mega nice. Så subscribe på min kanal, og gør, hvad jeg lyst til. Hvad pranker du mig med næste gang? Skubber dig ned i et bassin i Kattegat-centret med fisk. Jeg er lidt sur over, at du bare smed mig ud efter, faktisk. Hvad vil jeg? Ja, det er lidt sur over. At du bare sådan der, hvis jeg var hjem. Som en joke. Vi ses, smid like. Vi laver flere pranks på Anton. Skriv, hvad vi kan lave næste gang, så laver vi det. Vi laver en lyd på dig, altså. Ja.